Jeg har valgt at arbejde med børne- og ungepsykiatri, fordi jeg synes, det er et rigtig spændende speciale. Der er kæmpestore faglige udfordringer. Der er gode muligheder for forskning, og så er det et rigtig godt både arbejdsmiljø og uddannelsesmiljø. Behandlingen her i børne- og ungepsykiatrien adskiller sig, synes jeg, ret markant fra andre specialer, fordi man ligesom kigger sådan 360 grader rundt om barnet. Man kigger både i SFO og i skole og derhjemme, og altså hele vejen rundt, alle de steder, hvor barnet ligesom er i berøring med andre folk. Det er spændende at arbejde på den måde, og også udfordrende. Vi har forskellige behandlingsformer, og det, der nok adskiller sig mest det, fra andre specialer, det er, at vi har forskellige terapiformer, blandt andet legeterapi eller kognitive terapiformer, som vi tilbyder til børn eller unge. Det meste af den forskning, der foregår her, er tværfaglig. Det vil sige, at det er læger, psykologer og sygeplejerske, der indgår i fælles projekter. Tit med samarbejdspartnere fra andre centre og fra partnere også i andre lande. Man kan starte allerede som forskningsårsstuderende, det vil sige under studiet, og afsætte et år til at lave et spændende projekt i samarbejde med forskerne her. Man kan gå ind i projekter, som er i gang, når man er færdig som læge, og man kan også vælge at blive PhD-studerende, hvor man ligesom kreerer og står for sit eget projekt. Vi har også vores supervisionstider to gange om måneden i halvanden times tid, så er der supervision for de yngre læger, og det er rigtig vigtigt. Det kan nogle gange godt være en udfordring, fordi det er en ny type lægerolle i forhold til det, mange har været vant til, når man arbejder herude, så derfor er det rigtig dejligt at få lov til at sætte det i fokus også og blive mere bevidst om sin egen rolle som læge.